I en lille landsby går der en gammel fortælling om lygtemændene. Landsbyboerne siger, at hvis du går alene i den dunkle skov langs stien en tåget nat, kan du se små lys svæve ude i horisonten som små lanterner, der danser lige uden for rækkevidde. De ældre i landsbyen advarer om, at disse lys ikke må følges, for de vil føre dig vild og aldrig lade dig finde vej hjem igen. En landsbyboer ved navn Emil er skeptisk over for den slags historier. Han har hørt om lygtemændene, men tror, at det bare er gamle skrøner, skabt for at skræmme børnene, men måske også for at have lidt spænding omkring noget i landsbyen. En aften beslutter Emil sig for at bevise, at der ikke er noget at være bange for. Han begiver sig ud på den lange vej og hen mod skoven, hvor det eneste, der bryder stilheden, er lyden af hans støvler mod gruset. Hvis han kan nå tilbage, før solen står op 4:30, kan han vende tilbage og vække landsbyen med en sejrshistorie. Mens Emil går, finder han noget mærkeligt på jorden. En gammel rusten lanterne, efterladt ved skovstiens begyndelse. Han løfter den op og bemærker, at den stadig er lun, som om nogen lige har brugt den. Men hvorfor har de ikke bare taget lanternen med sig? Efter blot få meter længere ned ad stien, ser han noget endnu mere mærkeligt. En slidt sko ligger midt på stien, som om den er blevet tabt i farten. Han samler den op og undrer sig over, hvem der kunne have efterladt den. Hvem vil dog efterlade sin ene sko midt ude i skoven? Det har ikke kunne være nogen fra landsbyen, for ingen har turde sat fod i skoven, siden rygtet om lygtemændene begyndte i sin tid. Emil stopper op, og et gys går gennem ham. Han ser nu flere lys svæve gennem den tykke tåge. Alle blinkende og bevægende sig i samme rytme. Der er mindst 10 små lygter, der gløder i det fjerne, og han forstår nu, hvorfor folk kalder dem lygtemænd. De flyder lavt over jorden, som om de vogter noget. Pludselig ser han det. Et svagt lys, der gløder i tågen foran ham. Et lille, varmt lys, som en ensom ildflue, der hænger i luften. Emil følger det, overbevist om, at det bare er genskær fra store, forvirrede øjne på et dårdyr, der stiller sin nattesult. Men jo længere han følger lyset, jo mere begynder det at danse og bevæge sig uforudsigeligt. Det svinger fra side til side, som om det forsøger at lokke ham væk fra stien. Han begynder at føle sig desorienteret og forsøger at finde vej tilbage til landevejen. Men tågen er blevet tættere. Mens han famler i mørket, træder han på noget hårdt. En sølvmønt, der er halvt begravet i jorden. Han bøjer sig ned og tager den op. Den er gammel, og han kan næsten ikke se mærkerne på den, men han fornemmer, at den har været der længe. Måske efterladt af en tidligere rejsende. Pludselig begynder lysene at komme tættere på. Emil føler sig fanget, som om de forsøger at omringe ham. Panisk løber han ned ad en lille sti, men falder over noget. En forladt vandrestav, der ligger midt på stien, slidt og vejrbit af tidens gang. Det overrasker ham ikke at finde en vandrestav, der efterladte sager virker til at være til at forvente at støde på herude i skoven. Med lygterne nu faretruende nær, forsøger Emil at samle sig og fortsætte, men vejen forsvinder under ham, og han indser, at han er blevet ført dybt inde i et ukendt område af skoven. Lysene hænger nu omkring ham, og Emil forstår ikke, at de ikke vil lade ham forlade stedet. De danser omkring ham, og taget rygtet om skoven i betragtning, tænker Emil ikke, at det kan være noget positivt. I det fjerne hører han svage, raslende lyde, der runger blandt skovens træer. Et par dinglende lanterner kommer tættere på, og den raslende lyd bliver højere for hvert sekund, der går. I en tilstand af chok står Emil midt ude i skoven, helt frosset og med store øjne som det formodede dårdyr, låst fast på de dinglende lanterner, der kommer tættere og tættere på. Emil mister benene under sig og falder på knæ af magtesløshed. Han mærker noget hårdt under hans venstre knæ. Et messinglommeur, der overraskende nok stadig virker. Klokken viser 4:29. Tik,
Tik, tik. Og klokken bliver 4:30 om 3, 2, 1. Og lanternerne slukkes med et